Purelime er et dansk brand, der siden 1995 har designet og produceret funktionelt, feminint og fashionabelt fitnesstøj til kvinder. Funktionalitet og kvalitet er fundamentalt i et hvert produkt. Oven på dette lægges design og fashion med nye snit og farver til hver sæson. Purelimes produktgrupper er fitness, biking, løb, tennis, fritidstøj, sko, samt en større basiskollektion af sports-BH'er og seamless underwear. Jeg hedder Mille, og jeg er 31 år og uddannet sygeplejerske, og så arbejder jeg som personlig træner. Jeg vælger Purelime, fordi det er rigtig funktionelt og meget behageligt tøj at på. Når jeg går til og fra træning, så kan jeg godt lide at se godt ud og have noget pænt tøj på, og det kan jeg også godt, når jeg træner. Det er rigtig vigtigt for mig, at jeg har en funktionel sports-BH, som støtter og gør det, den skal. Purelimes populære sports-BH Compression Bra har vundet mange priser for mest optimale støtte og kvalitet. Purelime repræsenterer højkvalitetsprodukter, der giver ekstraordinær støtte og komfort i form af særligt udvalgte materialer og perfekt pasform. Det giver dig eller hende optimale træningsforhold. Jeg vil gerne vise dig nogle øvelser, som du kan bruge i løbet af din dag. Alt hvad du laver, det tæller. Og selvom du træner hver dag, så kan du godt bruge de her små øvelser i din frokostpause for eksempel. – 20 sekunders planke, 10 sekunders hvile. Så hedder det mavebøjninger. Ned på gulvet, 10 gentagelser gange 3. En god overkropsøvelse, 10 gentagelser, 3 gange. Tag din kollega og god ven i hånden, find en stol, og så 10 gentagelser gange 3, bare til at komme i gang.